Mit navn er Hanne, og jeg skal fortælle dig om noget fedt, der foregår her i Ølby Kirke om tirsdag. Der kan man nemlig gå til minikor eller spirekor hos mig. Til kor synger vi en masse sjove sange, smukke sange eller dansesange. Der er altid bevægelse og sangglæde i fokus, så hvis du kan lide at synge, eller kender en, der kan lide at synge, så kontakt mig. Vi ses. Hej.